Hej og velkommen til Sukkerbjergs instruktionsvideo. I denne video vil vi gennemgå funktionen køling. For at kunne benytte funktionen køling er det vigtigt at sikre sig, at henholdsvis sætpunkterne for udluftens fugtighed og temperatur er indsat i styringen. Hængelåssymbolerne på displayet er låst op. Når de er låst op, kan man taste pil ned to gange, hvorefter man kommer til siden sæt køling. Her vises to rubrikker. Den øverste rubrik viser sætpunkterne for udluftens fugtighed og temperatur, som en parameter, der skal sikre, at blæseren kun starter, når vi ønsker det. Og den nederste viser vores intervalkølefunktion, som viser, hvor lange driftperioder vi har, angivet i timer, og hvor lange pauseperioder vi har, angivet i dage. Hvis vi trykker Enter, kan vi få lov til at indtaste værdierne heroppe i vores sætpunkter. Hvis vi eksempelvis sætter fugtigheden til 80% og temperaturen til 20 grader, så vil vi kun være i drift med blæseren, hvis udluftens fugtighed er under 80% og udluftens temperatur er under 20 grader. På samme måde kan vi indstille henholdsvis vores driftperioder og vores pauseperioder. Hvis vi indstiller vores driftperiode til eksempelvis 8 timer og vores pauseperiode på eksempelvis 10 dage, så vil der gå 10 dage imellem vi kører 8 timer. Hvis vi sætter pauseperioden til 0, så vil køleprocessen blive ved med at køre konstant. Nu er vi klar til at køre med kølefunktionen. Ved at dreje drejekontakten for blæseren over på køling, vil vi få det her driftbillede frem. Her har vi blæseren i drift, fordi den er på sort baggrund. Det er den, fordi vi har 72% luftfugtighed på udeluften, og det er under de 80%, som vi har indsat som sætpunkt. Vi har 8 grader udenfor, hvilket også er under de 20 grader, som vi har indsat som sætpunkt. I kan se her, at vi har vores intervalfunktion i drift også, fordi at vi er i gang med en driftperiode. Den er på sort baggrund, og den er på 8 timer. Heroppe i højre hjørne bliver der vist, hvor lang tid vi har tilbage af den aktuelle driftperiode. Når driftperioden udløber, så vil vores pauseperiode starte. Dermed vil pauseperioden komme på mørk baggrund, og den resterende periode vil blive vist heroppe i højre hjørne. Så frem at under vores driftperiode, at vores sætpunkter eller vores aktuelle værdier i forhold til vores sætpunkter vil overstige, så vil den blot holde en pause i den driftperiode, den har i gang i, og når sætpunkterne igen eller når det aktuelle igen kommer under sætpunkterne, så vil den fortsætte vores driftperiode derfra, hvor vi er kommet til.